allesammen, det er den mandige el her. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit Tasty Planet. Oh yeah, baby! I har jo været fuldstændig tosset med de to første afsnit, så hvorfor ikke lave et mere? Lige præcis, hvorfor ikke lave et mere? Uden sammenligning, det er sindssygt dejligt, I kan lide det her. Jeg har ikke oplevet sådan en glæde for min afsnit i lang tid, som jeg ser for de her Tasty Planet afsnit. Men jeg har selvfølgelig fundet et par kommentarer frem, lidt mere end et par, fordi at det synes jeg, vi lige starter videoen med, der er så mange gode kommentarer derude. Det er en rigtig god måde lige at få lidt input til serien på her. Der er blandt andet en rigtig god kommentar her fra Albi Gaming. Han skriver: "Det mærkeligste jeg har spist er skildpaddesuppe fra herr Els Takeaway. Han hælder bare kogende vand på skildpadde, og så er der skildpadde." Det var den joke jeg lavede sidst. Det er helt rigtigt, Albi. Det er fremragende, ikke? Det er et godt koncept, det der med, jeg kan lave noget med bordet jo. Det er bare det eneste, man skal bruge på restauranten, det er bare lige nogle skildpadder ind. Man tager en skildpadde, smækker det ned på bordet foran kunden, vender lige skjoldet ned mod bordsiden, og så tager man lige og hælder kogende vand på, og så siger man, velbekomme. Og så siger man selvfølgelig, det bliver lige 1000 kroner en pakke gifle. Det er klart. Hos Els Takeaway handler vi også med gifler. Det er klart. Vi har også en kommentar fra Victor Boy Mintel. Og den henvender sig egentlig lidt til den tidligere kommentar. Fordi Victor, han siger jo: "Ej, jeg tror ikke, jeg kommer ned på din restaurant." Hvad mener du med det, Victor? Vil du ikke spise skildpadde med varmt vand på? Kogende vand på? Er du for fin til det? Victor er åbenbart for fin til det. Det er okay, Victor. Nu har jeg feelings. Så har vi lige et pro-tip her fra Malou Højfeldt. Hun skriver: "DME, man kan godt spise snegle uden for haven, og sådan nogle, de skal bare fanges. Og det er nemt at fange dem, fordi de er ikke særlig hurtige. Så du skal egentlig bare lade dem gå på noget græs i et stykke tid, og så kan man spise dem." Ja, det lyder jo nemt nok. Tror jeg. Men jeg har ikke lyst til at spise dem alligevel. Jeg ved ikke, der er nogen af dem, der skriver, at de er snegle smager godt, men jeg tror altså ikke lige, uden at fornærme Malou her, så hvis jeg skulle have snegle, ikke, så skulle jeg nok have det på en gourmet-restaurant eller sådan et eller andet, hvor man har specialiseret sig i at lave snegle. Jeg vil nok ikke spise dem ude for haven. Jeg tror udenbart ikke, det ville være særlig lækkert. Jeg skal ikke kunne sige det, jeg tror bare hellere, jeg vil have snegle lavet af nogen, der ved, hvad de gør, i stedet for mig, der bare render ud og samler snegle ude i haven og kaster dem ind i kæften, ikke? Det er selvfølgelig en smagssag, men jeg vil nok vælge en restaurant. Jeg tror, det vil blive mere lækkert. Så har vi en kommentar her fra Tobias Lund Rav. Han skriver: "Min bedstefar tog engang syltet hanekam med fra Frankrig, som I derefter fik lov til at spise." Og det lyder da egentlig rimelig nice. Altså, jeg ved ikke, hvordan det skulle smage, men altså, Frankrig, de laver delikatesse ud af de mest mærkelige ting, så hvorfor ikke også syltet hanekam? Så altså, Tobias skriver selvfølgelig ikke noget om, hvordan det smagte, men ja, det kan da godt være smagt godt. Det ved man ikke. Til slut, så har vi lige en kommentar her fra Lene Justesen, som skriver: "Jeg smadrede like-knappen, og nu min hånd flækket." Der er rigtig mange, der har skrevet, at de har ødelagt deres telefoner, iPads og håndklæder og fingre og så videre, for grund af, at de bare har smadret like-knappen. De har bare smadret den! Og lad det være ordet. Så går vi nemlig bare videre. Vi starter med at spille nu. Så det, jeg havde troede egentlig, jeg havde trykket play og var gået i gang med at optage, så jeg rent faktisk klarede nogle baner her, som ikke noget at se. Jeg troede, jeg var i gang med at optage. Jeg havde lige lavet det bedste commentary nogensinde, og så finder jeg ud af, at jeg ikke optog. Så vi tager da bare lige nogle af banerne igen. Jeg synes, min mus, den har valgt at være lidt retarderet i dag. Så det er jo selvfølgelig en af de ting, vi må tage med. Jeg tror, den jeg klarede sidst, det var Safe Dinosaurs. Dinosaurs, ja, det er præcis. I forstår, hvad jeg mener. Det er rigtig dejligt. Men jeg har lige noget at klare tre baner, som vi så tager igen. I kan se, den ene, der var rigtig god. De andre var ikke så gode. Men vi tager dem igen. I skal slet ikke snydes, bare fordi at jeg glemmer at trykke record. Nej. Den her, den hedder Mummifier, så det er sikkert en rigtig god bane. Rigtig god bane. Vi starter her med at spise nogle laver. Og det er rigtig, rigtig hyggeligt lige at rende og spise nogle laver her. Fordi saltesvend er lidt laveflov nemlig. Og det er ikke at kimse af. Hvis man ikke får nok laver i sin kost, så går man hen og bliver det, der hedder laveflov.
Og nogle gange, så kommer man så til at lægge sig ned i sådan noget, der minder om en grædende fosterstilling på gulvet. Og så ligner man lidt en larve. Så ligger man bare lige der og ryster lidt rundt, sådan lidt, ikke? Og det er meget normalt. Det er meget normalt. Så det ved du, hvis du lige pludselig falder sammen midt i det hele, men du sidder over i skolen, ikke? Lige pludselig falder du ned fra din stol. Midt i dansteamen, så ligger du nede på gulvet og sådan, og spjætter lidt, ikke? Og så siger du, lav, lav, giv mig lav, ikke? Det er helt normalt. Det er, fordi du ikke har spist nok laver. Den er god nok. Det er den altså. 100% sådan færdig historie. Bare, I kan bare tage ned til jeres nærmeste læge lige at spørge. Lavflor, er det noget, du kender til? Og så tror jeg nok lige, han siger, ja, det har jeg prøvet mange gange. Så det kan I jo lige undersøge lidt, hvis I har lyst til det. Men apropos historier, så havde jeg jo også en historie i sidste afsnit. Mm-hmm. Jeg ved ikke, om I kan huske den. Det var jo en historie, som jeg fortalte. Den skulle være fra det virkelige liv. Det skulle nemlig være, at jeg havde været på ferie med min familie nede i syden, og inde i et supermarked, så havde jeg så stået sammen med min farmor op i køen ved kassen, og så havde jeg slået en brandskid. Så ekspedienten synes, at det var rigtig trist at være på arbejde. Og det er rent faktisk en 100% sand historie, det er sket, og den har jeg fået genfortalt i ufattelig mange år af min familie. Det er sådan, jeg kan jo ikke selv huske, at den er sket, men jeg skal da lige love for, at jeg har fået lov at høre for den. Bare fordi man har en aktiv tarm, der er glad for at komme af med gasser, der til tider lugter lidt, så skal man høre for det. Hvad fanden er det for noget, var venner? Må man nu engang slå en fis ind i et supermarked? Eller må man kun slå fis, så der ikke lugter? siger Saltesvend. Jeg tror, Saltesvend er helt med på det der med en fis. Det tror jeg godt, Saltesvend. Åh, der blev vi lige store der. Så kom vi lige ud for det bord der. Åh, nej, hvis du skal ikke slå os, det skal du tage nemme, ikke? Kan vi spise nogle af de ting? Ja, vi kan spise en crook og en flail. Jeg tror, en flail, det er sådan en... Og hvad nu, det hedder på dansk? Morgenstjerne. Er det ikke morgenstjerne, det hedder på dansk? Jeg mener, det er. Det kan også være, jeg husker helt forkert, men jeg mener, det er en morgenstjerne. Så det er våben, der ligger her, og så ligger der nogle papyruser. Så det her er simpelthen videnskabsmandslaboratoriet, bare tilbage i det gamle Egypten. Det kan selvfølgelig også være, at det er sådan, som det er endt med at se ud, efter vi har ændret tidslinjen. Fordi det var jo meningen, at dinosaurerne skulle være døde af kometen, men vi spiste kometen, og dermed overlevede dinosaurerne. Saltesvend ville så nok bare have sørget, ville nok bare have sørget for, at de var uddøde alligevel. Men det er jo så, hvad det er. Okay, de er ikke så glade for, at vi spiste de her, skal jeg helt så sige. Vi spiste en egyptisk kat, tror jeg. Det vælger jeg at kalde den i hvert fald. Okay, vi spiser lige nogle af de her. Jeg tror ikke, vi klarer det så godt heller, selvom at jeg prøver den, har prøvet den igen her. Whoopa! Nej, vi fik ikke stadig nogen point. Så selvom at jeg prøvede den igen, så var jeg ikke så god til den. Det var jeg ikke. Jeg gjorde et forsøg. Jeg gjorde et rigtig godt forsøg, synes jeg. Men lad os da bare prøve en bane mere. Vi prøver den her. I hate snakes, hedder den. Ej, min mus. Ej, jeg er simpelthen lige et øjeblik. Jeg er simpelthen lige nødt til at ordne den her. Så min mus, den valgte lige at gå i stykker midt under optagelsen. Så er det godt, jeg har en gammel... Ja, den er ikke gammel, men jeg har en rigtig skrammel mus liggende her. Som man så må bruge i stedet for. Den valgte bare at gå i stykker. Det sjove er, at i de klip, som jeg troede, jeg optog før, der sad jeg faktisk lige og bitchede over min mus, at den ikke havde det så godt med, at jeg nok snart skulle have en ny. Bum, 5 minutter senere, så går den i stykker. Så det var rigtig dejligt. Så skal jeg jo have en ny mus. Det må jeg jo så lige undersøge, hvad det skal være for noget. Nå, vi prøver lige at trykke play en gang her. Der står I hate snakes. Det hedder banen, og den har jeg sådan set fået en tid på. En bronzetid på. Lad os prøve at se. Så spiser vi lige lidt her. Ej, det er super dejligt det her. Vi guffer løs. Og vi spiser nogle spyd og en masse våben, og der er også nogle slanger i den her. Nu bliver vi slået af de der sådan mænd der. Det er vi ikke så glade for. Jamen, det er meget dejligt, at den her mus den rent faktisk virker, men det kan godt være, at klikken lyder lidt højere, fordi det er bestemt ikke nogen mus, som er sådan stille. Det vil være synd at sige i hvert fald. Så det er sådan en gammel Lenovo en. Ej, nu skal jeg holde op med at sige gammel. Den er faktisk ikke gammel. Ja, bare fordi, I ved, ligesom hvis du køber en ny computer, for eksempel, jeg købte en Lenovo-computer, for, som jeg startede med som stationær, efter jeg skiftede min bærbare ud.
Og der er fulgt sådan et Lenovo-tastatur, og der er fulgt en Lenovo sådan fabriksmus med. Og det er sådan set den, jeg sidder og bruger lige nu. Den er ikke sådan super god, men altså den, it gets the job done, som man siger, ikke? Så sådan er det. Vi er travlt med at spise nogle noble kvinder, står der. Og lige om lidt, så skal vi jo så spise nogle slanger. Håber jeg da. Håber vi skal spise nogle slanger. Okay, jeg spiser lige nogle flere kvinder her. Nu burde vi snart kunne spise de slanger der. Jeg glæder mig rigtig meget. Hold op, der er mange slanger her. Hold op, det er godt nok. Sådan, så spiser vi slanger. Der er masser af slanger herovre. Kom her, slange. Dejligt. Ja, lige præcis, saltesvend. Det er godt med sådan en lille slangemad. Og nu tror jeg nok, I ved, hvad jeg vil sige. Slangemad med Remo og ristet løg. Ah, det er det bedste, vi ved. Ja, den hænger ved. Men det er jo remoulade og ristet løg. Det er jo et universalt krydderi, ligesom bacon og ketchup. Det er sådan nogle ting, som der bare aldrig bliver dårlige. De er altid gode. Lige meget hvad du putter det på, så er det bare godt. Ikke? Ligesom hvis du har noget bacon, ikke? Så bliver det jo ikke dårligere af, at du har mere bacon. Tværtimod, det bliver meget bedre af, at du har noget mere bacon. Altså, 2 skiver bacon er langt bedre end 1 skive bacon. Ikke? Jeg tror faktisk, vi klarer den her dårligere end sidst. Ja. Kom så. Ja, vi fik stadig bronze. Super. 204. Vi var lige et sekund langsommere, men vi gjorde det. Og så er vi med igen. Super. Fordi det var rent faktisk den her, jeg nåede til før. Det var det altså. Det var den, jeg nåede til. Så den prøver vi lige at tage en gang. Det er Hippos and Houses, og det var så her, det gik op for mig, at jeg ikke var i gang med at optage. Så det var jo rigtig dejligt at finde ud af det. Det var det da. Det var da rigtig dejligt. Det er altid det, man går og drømmer om, ikke? Ja, ja. Vi spiser nogle noble kvinder igen. Men det er faktisk rent. Det er nogle rigtig fine baner, det her. Det er det altså. Men jeg tænkte på, om I ikke lige skulle have en historie mere, som I kunne stemme om var sand eller forkert. Fordi jeg har jo en rigtig, rigtig gode nogen, faktisk. Nogle rigtig gode nogen. Den her, der skal vi så ikke helt så langt tilbage i mit liv. Jeg var taget på ferie. Men det var med min bror. Ja, det er den tid, hvor vi var voksne. Så det er ikke så mange år siden. Ej, hvad er det? 5-6 år siden måske, eller sådan noget. Tror jeg. Det er omkring. Vi besluttede os for, at vi skulle på ferie. Det skulle vi sammen. Og vi bestilte så en tur til Fuerteventura. Og der var dejligt varmt og så videre. Det var så bare lige det, at min bror, han er ikke blufærdig, og han er heller ikke bange for lige at slå en fis eller to. Og det er sådan set ligegyldigt, hvor han er. Og I har fundet ud af, at jeg er åbenbart heller ikke bange for at slå en fis eller to. Men der er jo lige det, at min bror, han er lidt mere rådden, end jeg er. Når han slår en fis, ikke, så er det som om, man mister lysten til livet. Vi spiser en watussi, sådan. Men altså, når han slår en fis, så mister du lidt lysten til at leve, ikke? Kan vi spise de der? Vi spiser nogle krokodiller. Dejligt. Super. Han er simpelthen så gennemråden, så det er helt utroligt. Og jeg skal også lige tease, at han er sådan en rigtig fitness-type, så han er super veltrænet. Det skal også lige med til historien, men det gør, at han sådan primært lever af kylling og grøntsager, og det bliver han åbenbart ufattelig råden af. Men vi kom på ferie til Fuerteventura. Vi havde lige tjekket ind, og så skulle vi hen til, sådan, til vores værelse. Det var sådan nærmest nogle små lejligheder, hvor der var køkken og bad og soveværelse og så videre til. Og vores det var i stueetagen, så vi havde sådan en terrasse, der gik lige ud til en lille sti, hvor at, folk gik på, og nær den sti, der var også en minigolfbane, hvor folk gik og spillede minigolf. Og det skal lige siges, at vores terrasse, den stødte jo også op til en masse andres terrasser. Så det er jo rigtig hyggeligt. Men det første, min bror er... Og det første, min bror gør, da vi ankommer til vores værelse der, det er, at han synes, at han skal have taget et billede med, at han er kommet på ferie. Så han går ind på værelset, smider alt tøjet, så han er splitterragende nøgen. Så tager han en stol med ud på terrassen, og så stiller han stolen, og så sætter han lige sin fod op på stolen, ikke? Og det gør jo, at han står i en stilling, der gør, at... Hvordan kan vi formulere det her pænt? At hans dillerdoller, hans penis, ikke, den hænger ud. Så den hænger ud til frit skue. For alle, der går forbi, ikke?
Man skal jo sige, at der var nogen, der var i gang med at spille minigolf på den her bane. Der var børn, der var i gang med at spille minigolf på den her bane, og der var andre folk, der sad på deres terrasser ved siden af. Men lad nu det ligge. Det var ikke så vigtigt for min bror, bare. Det vigtige var, at han fik taget et billede på den vis. Mange af jer er måske så unge, at det her med alkohol, det er ikke noget, I skal gøre i før mange år. Men der er en kendt rom, der hedder Kaptajn Morgan. Og der er sådan en piratkaptajn, som poserer ligeledes, altså ved at have sådan benet hævet lidt op, og så har han albuen ned mod det knæ, som er hævet op. Og det gør, at han står på sådan en rigtig fin måde, og det er den måde, min bror han skulle stå på. Ja, i fuld offentlighed åbenbart. Og jeg skulle så tage billeder. Jeg tog selvfølgelig billedet, fordi han er meget stærkere end mig og så videre. Ej, jeg synes også, det var rigtig sjovt. Men vi fik så taget det her billede, og det var rigtig sjovt. Men det var ikke det eneste til os, at han rent faktisk gjorde på den her ferie. Fordi at nu vil jeg lige vende tilbage til det der med, at han er meget råden. Og det er han. Han er rigtig, rigtig råden. Der var på et tidspunkt, vi kom lige tilbage. Og jeg tror, vi havde været nede at træne. Og så skulle vi måske tilbage have noget at spise. Og det skal siges, på det her hotel, der var mange herreløse katte. Sådan rigtig små, søde katte, der bare gik efter en, når man gik ud på de her stier. Og den her kat, den går så efter os og siger, miau, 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 ikke? Som en kat selvfølgelig gør, den siger, miau, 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 ikke? Og så lige min bror, han slår så en fis, ikke? Og det skal så siges, når han slår en fis, så er det sådan nogle, de er meget rådne, og de bevæger sig ikke rigtigt, men kommer du ind i det område, hvor den er slået, så har du måske bare mest af alt lyst til at give op. Du mister lidt lysten til livet, som jeg sagde. Okay, vi klarede den her bane. Fantastisk. Vi fik ikke nogen point, men vi tager bare en bane mere, som hedder Cat Worship. Katteforgudelse, simpelthen. Men altså, han slår den her fis, og den bliver jo traditionen tro lige det område, hvor den er slået. Og det er måske egentlig meget passende, det her med katte, når vi snakker med kat og fis her. Men i historien, han slår den her brud, og man kan bare se, da katten passerer det her område, hvor fisen er slået, ikke? Så kan man bare se dens ansigt, den vrider sig nærmest i smerte, den siger, miau, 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 og så løber den bare væk. Jeg ved ikke, om den gik ud og hoppede poolen bagefter, bare for at få vasket hørmen ud af pelsen, men i hvert fald, så havde den det ikke så godt. Nej, det havde den ikke. Man kunne tydeligt se på den, at den var meget glad og kigge efter os og tænkte, nej, vi skal tilbage og have noget dejligt mad. Det troede den bare. Men min bror kvitterede sig bare med en fis. Ja. Så det var en historie fra en ferie. Endnu en ferie. Ja, der sker mange sjove ting på min ferie. Så der kommer en lille afstemning. I kan trykke op i højre hjørne af skærmen, hvor I siger, ja for satan, det var den mest sande historie, jeg nogensinde har hørt. Eller nej, det var da godt nok ikke en sand færdig historie, den der. Det må du længere ud på landet med. Men det kan I jo så stemme. I kan jo lige gå og tænke lidt over, om det er noget, I rent faktisk tror er sandt. Men ikke desto mindre, så er det da en god historie, ikke? Det er det da. Åh, det er fantastisk. Bare rolig. Videoen er ikke gået i stykker. Det er meningen, at der er et lyserødt billede. Jeg har styr på tingene. Jeg har helt styr på tingene. Jeg glemte bare at spørge om en ting. Hvad er jeres mest tossede ferieoplevelse? Fordi jeg kunne virkelig godt tænke mig at vide det. I har jo nok erfaret, at jeg måske har nogle virkelig tossede ting fra mine ferier. Så jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad er jeres mest tossede ferieoplevelser? Skriv ned i kommentarerne, og så kan det være, at jeg vælger den ud og fortælle om den i min næste afsnit, hvis der kommer et afsnit næste gang. Men fyr dem ned i kommentarerne, så bliver jeg super glad. Og nu fortsætter videoen. Der er mange af jer, der rent faktisk reagerer meget, meget positivt på, at jeg er begyndt at fortælle de her historier. Nogen vil da have, at det kommer i alle mine afsnit, uanset hvad det er. Men jeg tror måske, jeg vil være bedre til at fortælle lidt enten løgnhistorie eller ting fra mit liv. Sådan. Jeg tror, det giver lidt mere. Måske gør det historien, ikke historien, men det gør måske videoen lidt mere hyggeligt. Hyggelig, tænker jeg. Jeg synes i hvert fald, det er vældig hyggeligt, fordi at det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg har lavet virkelig mange mærkelige ting i mit liv, og det er alt sammen noget, hvor jeg tager mig meget tosset. Så ja, skal vi ikke bare sige, at jeg er tosset, og I kan forvente, at jeg er en masse gode historier. Det her, det er jo egentlig er det ikke bare en kinesisk buffet, vi er på, hvor det hele er lavet kat? Har I gjort den der historie med, at der er folk, der siger, at nede i, hvad er det, Kina og Japan, eller hvad det nu er, der bruger man bare hund og kat til det hele? Der spiser vi sfinkser her, står der.
Jeg tror da vist nok saltet svend trænger til en svings eller to. Så det ved jeg også, hvis I lige pludselig ligger i en svingsstilling, så er det fordi I ikke har spist nok svings. Det er jo også meget rart at vide, kan man sige. I hvert fald så ved I det nu. Saltet svend her gør hvad han kan. Han skal slatte ned med ikke mange svings. Svingsvitaminet, ikke? Det er jo noget, som der er mange, der går til lægen, og så finder de ud af, at de ikke har fået svings nok. Det er også, hvis de for eksempel, hvis man lige kommer ind til lægen, ikke? Og man bare lægger sig ned i den her svingsstilling, ikke? Så vil lægen spørge, hvornår du sidst været nede og slik på en svings. Og så siger folk jo typisk, jamen jeg har aldrig været i Egypten. Og så siger lægen, det er så dit problem lige der. Du har ikke været i Egypten, derfor lægger du nu nede på gulvet, sådan der. Det er jo rigtig, rigtig godt, ikke? Men jeg guffer da bare løs med de her svingser. Kan jeg snart spise den store svings her? Det er jo lidt noget mærkeligt noget, ham her Salte Svend har gang i at bare spise alle svingserne. Ikke så godt, men selvfølgelig. Salte Svend er jo ikke bange for at udrydde ting. Selv sådan noget kulturskatte er han ikke bange for at udrydde. Og det kræver jo også sin mand, må man sige. Han er jo lidt vores svar på Indiana Jones. Hvis Indiana Jones altså spiste de ting, han kom i nærheden af. Ja, bevares, lad det ligge. Men vi fik point. Lad os prøve at se her. Vi har en ny bane. Den hedder Cow Crossing. Så der er noget med nogle køer, der krydser vejen måske. Men det prøver vi da bare lige. Cow Crossing. Oh yeah, baby. Lad os prøve at se her. Okay. Så det er køer, de der, de kalder køer. Men jeg tror, det er dem, der hedder Watusi. Det er ligesom, når jeg går ned i Netto, ikke? Så går jeg lige ind til ekspedienten. Jeg kan se, at der kun ligger hakket oksekød inden i kølemontren. Så siger jeg, går lige over og siger, hvad Peter Jørgen, som han hedder ham med Netto, ikke? Hvad er Peter Jørgen? Har du ikke noget Watusi? Og så bliver jeg så smidt ud. Det gider han ikke gøre på. Det er måske noget, I kan ikke genkende det til. Eller hvad? Det kan også være, at nogle af jeres familie gør det, eller jeres, ved jeg ikke, mor eller far, eller kæreste, kone, mand, whatever, hvad ved jeg? Er det ikke meget normalt, at man går ned og skriger, hvad så, Peter Jørgen, har vi noget Watusi? Det er det måske ikke. Nå, det kunne godt være, det bare kun mig. Det er også okay. Det kan jeg godt leve med, så er jeg bare lige stemtet som ham, tossen, igen. Tak for det. Så kan jeg stå helt alene med den, mens I bare sidder der og griner af mig. Altså, jeg ved ikke rigtigt, hvad det er for noget. Altså, jeg er sikker på, at Salte Svend forstår mig. Men vi er også to alene af et stykke. Vi er ikke bange for at spise. Nej, vi spiser bare tussi. Det gør vi. Det lyder lidt ligesom sådan noget egyptisk sushi eller sådan noget, ikke? Watusi! Ikke fordi jeg siger sushi! Ej, det var en dårlig joke. Så lad da være med at grine af mig. Det er jo ikke meningen, at I skal grine af mig. I skal grine med mig, ikke? Ikke af mig. Hold da op. Kan vi ikke klare at spise de her watusier? Jeg kunne snart godt tænke mig det, og jeg bliver ramt hele tiden. Jeg synes virkelig, at jeg gør, hvad jeg kan, men der er simpelthen ikke nok rum til at manøvrere rundt på her. Ja, ouch. Så er det fanden, det gør ondt, når de bliver ved med at stå og snuse til mig, ikke? Kan vi ikke snart spise jer? Ej, lad nu være. Ej, jeg kan stadig ikke spise den. Jeg kan spise de her begravelsesmasker, og jeg kan spise de her spyd og så videre, men jeg kan ikke spise watusierne endnu. Jeg kan også sige, at når jeg kan spise watusierne, ikke, så skal jeg bare sige nom, så er der bare et stykke med watusi over det hele. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg mister. Vi kan lige prøve at ramme dem. Vi mister sådan en lille smule. Men det er svært, det er virkelig svært ikke at blive ramt. Prøv at se her, fordi de er jo over det hele, og saltesvind er jo sådan rimelig stor, og der er vanvittigt mange af dem. Okay, jeg må prøve at være lidt bedre. Prøv at gøre lidt langsommere måske. Sådan her. Ja, okay. Jeg mister altså mere masse, end jeg får. Det er ikke så godt. Sådan. Ej, nu mistede jeg igen. Damn. Jeg tror, vi er lige nødt til at tage den her forfra. Lad os prøve at restart. Sådan her. Sådan. Vi prøver lige forfra. Sådan. Nu prøver vi at tage det stille og roligt. Fordi jeg boostede sådan set før, og det kan godt være, at det at booste var rigtig, rigtig dårlig taktik her. Lige nu er vi ikke blevet ramt. Vi er så heller ikke så store endnu. Vi er kun 76 cm. Undskyld, Salte Svend. Ja, jeg ved det godt, men det er altså uhyre svært at navigere rundt her, uden at blive ramt, synes jeg. Jeg er sådan lidt usikker på, om man overhovedet kan få lov til at klare den her bane. Den er altså ikke helt nem. Det er en af de svære baner, fordi man ikke kan manøvrere ordentligt rundt.
Så spiser vi løs her. Ja, nu er vi snart op på 1 meter. Og det er jo selvfølgelig også en slat. Jeg ved ikke, hvor store vi skal være, før vi kan... Ej, gå nu væk. Ej, lad nu være. Prøv nu at holde op. Jeg skal have lov til at gå imellem jer. Det kan være, at jeg bare skal følge nogle af dem op sådan her. Ah ja, det kunne man gøre. I stedet for at gå på kryds og tværs, så kan man lige gå med dem op og gå med dem ned. Det tror jeg gør. Det gør vi sådan her. Så går vi lige ned en gang her. Så kan vi lige kigge dem lidt i bagdelen. Så jeg kan sige, nej, hør Hobartus, har du trænet, fordi dine baller er så muskuløse? Og så kan den sige, nej, det har jeg ikke. Og så tænker jeg, nå okay, så er jeg bare så stemplet som sådan en pervers type. Så det er jo rigtig dejligt. det er hyggeligt det her. Det her, det er et af de vildt langt bedre spil. Ikke at jeg spiller dårligt spil normalt, men det her, det er virkelig et godt spil. Jeg tror faktisk, at jeg nyder det her væsentligt mere end Tasty Blue. Tasty Blue var også sjovt, men det her er lidt mere varierende, vil jeg sige. Grundprincippet er jo det samme, at vi bare spiser løs, men... Alt i alt, så synes jeg rigtig godt om det her. Okay. Jeg tror stille og roligt, vi går med den her vej. Vi skal ikke gøre os nogen forhåbninger om rent faktisk at få point. Fordi jeg er ikke dygtig nok til at navigere rundt mellem de her watusier uden at blive ramt. Så jeg er bare nødt til at gøre det stille og roligt. Sådan her, stille og roligt. Slow and steady gets the job done. Eller sådan eller andet, ikke det man siger? Ja, slow and steady wins the race. Sådan tror jeg det er. Ja, sådan er det. Ja, det kan også være det helt forkert. Det ved man ikke. Nu er vi snart op på den størrelse vi havde før, og det går faktisk bedre ved at gøre det på den her måde. Ved at bevæge sig langsomt. Det bliver den der. Ej, den var god. Sindssygt lækker. Dejlig. Dejlig marinade. Sindssygt lækker marinade, den der. Jeg tænkte spyd der, ikke? Det var marineret med lidt jord og støv og mudder og så videre, ikke? Og det giver sådan en rigtig dejlig knæsende fornemmelse, når man får dem på tænderne. Og det er rigtig rart. Det er lidt ligesom en tandpeeling, når man er nede hos tandlægen, ikke? Så det er også rigtig, rigtig dejligt. Det skal man lige huske at påskynde den slags, ikke? Det er meget vigtigt, at man gør det. Nu tror jeg faktisk, vi er nogenlunde op på størrelsen, vi var før. Vi er blevet lidt større sidst. Der gik jeg lidt i stå omkring 1,30. 1,39 for at være præcis. Så vi må se, om jeg ikke snart kan spise en ko eller to. Eller en watusi! Vi gør mig en tjeneste derude. Nu bliver vi skøre. Hvis I sidder nær nogen, som... Hvis I sidder med hørebøffer på, eller et eller andet, eller sidder i toget, eller et eller andet... Bare lige skrig... Watusi! Og så ser om folk er blå på jer, eller om vi bare er helt nede på, hvad der sker. jeg håber så bare, at der er nogen af jer, der gør det. Eller... Hvis der er nogen af jer, der stadig bor hjemme i jeres forældre, hvilket der familie er. Jeg kan lige sige til jeres far, hvad far, skal vi ikke lige have en burger med watusi og bacon og det hele? det er fantastisk. Men vi klarer simpelthen den her bane, det er super dejligt. Jeg har tænkt mig at runde den her episode af her, den har en tilpas længde. Jeg vil sige, tusind tak fordi så meget. Jeg har hygget mig ekstremt meget med, at I har siddet og set med, og det har været virkelig dejligt. Og jeg synes også, vi har fået nogle gode kommentarer med i den her video. Det var så lidt ærgerligt, min mus gik i stykker under videoen, det er ikke så godt. Den havde fået nok at taste det blue, åbenbart, men sådan er det jo, sådan er det. Det kan ikke gøre så meget ved, den valgte at stå af, så ja, sådan er det. Men selvfølgelig, hvis I kunne tænke jer så mere Tasty Blue, så bare sørg for at smadre den like-knap. Fordi det er så dejligt at se, at I kan lide det, man laver. Jeg ved godt, det virker lidt banalt, at man skal trykke like osv., men det er sindssygt motiverende for den, der sidder og har lavet videoen, og kan bare se, at I elsker det. Så smadre den like-knap, hvis I kan lide det, og vil se mere. Tusind tak. Hvis I ikke kan lide serien, så er det også helt okay, eller hvis I synes, det var kedeligt i dag, det er også okay, så kan I bare trykke dislike. Det er jo det, den er der for. Men selvfølgelig, jeg håber, at I vil se med næste gang, og jeg håber, vi kan lave et nyt Tasty Plant afsnit, og I nyder det osv. Men ellers, så må I have det rigtig dejligt indtil næste gang, og husk at passe på jer selv. Vi ses. Hej hej. Nå ja, husk, watusi! Vi ses. Hej.